Prøv lidt film. Prøv lidt film. Ja, det. Skal jeg filme det? Næste Tune Iceland, han tager, når 30 år skal klar. Man glemmer ligesom, hvor hårdt det er at drikke øl, når man hænger på den der. Gør man det? Fuldstændig. Jeg fik rimelig travlt, kunne jeg se, hvis jeg skulle nå at drikke, fordi der var lidt, jeg fik lidt skævt, så jeg kunne ind, så rimelig hurtigt, hvis jeg skulle nå at drikke, inden jeg kom op, kunne jeg se. Det kan han smide på brandvej. Ja, det gik ikke stærkt. Det tror jeg ikke, ja. Ja, det var min. Nu er den. Så er det en, der skal tage øl. Filmer du? Ja. Du kan bare sætte dig ned, at jeg skal nok holde dig. Vi kører på nu. Pas så på. Du sprøjler op på dig selv. 2, 3. Nu. Jeg vil lige holde den væk. Nej, når du er åben. Ej, det er det sgu ikke. Jo, ja. Det er når den bliver åbnet. Det er den kommer ud over. Ej, Nej, formen for helvede. Du er... Ej, Det er det er der. Åh, bøh. Jeg har haft det 10 fingre med dig. Hvor meget det kommer ud over.